elektriske øretæver og gedigen Arnold-action i farvandet, når vi viser filmen Sagen er bank om lidt. DR2 bliver i morgen søndag helt historisk. Vi går nemlig mere end 500 år tilbage i tiden, dengang da en vis Christopher Columbus drog afsted med det gode skib Santa Maria. I morgen viser vi storfilmen 1492, erobring af paradis, med Gérard Depardieu. Mød Gérard Depardieu i den engelsk-spansk-franske storfilm 1492, erobring af paradis. DR2 viser den i morgen, det er fra 2030. Han er søn af flyttemand Olsen i huset på Christianshavn. Han har selv for længst slået sit navn fast som skuespiller. Men nu går han nye veje. Mød Peter Rickard i Efter Deadline kl. 23 på DR2. Bag den hårdslående titel Sagen er bank gemmer sig en lige så hårdslående østriger. Arnold Schwarzenegger spiller hovedrollen som Mark Kaminski, der bliver ansat som bodyguard for gangsteren Petrovita. Filmen vises i 16:9 bredformat og er uegnet for børn.